I flere tiår har samfundet malet et ensidigt billede af seksuel lyst, ofte med fokus på mænd, samtidig som det overser den komplekse og fascinerende naturen til kvindelig ophidselse. Men sandheden er, at kvinder oplever begær like intenst, men på en måde, som er dybt knyttet til deres sind, krop og følelser. I modsætning til mænd, hvis ophidselse ofte er spontan, er kvinders begær mere responsivt betydningsfuldt. Den formes af emotionel forbindelse, humør og ydre stimuli. Dette forklarer, hvorfor en kvinde kanskje ikke føler noget i et øjeblik, men er intenst ophidset i et andet. Hendes psykologiske tilstand spiller en enorm rolle i hendes seksuelle oplevelse. Psykologer har fundet ud, at kvindelig lyst påvirkes af både biologi og psykologi. Hormoner som østrogen og testosteron spiller en nøglerolle, da østrogen når sin top før ægløsning. Noget, som fører til en øgning i libido og testosteron. Ofte associeret med mænd, findes også hos kvinder og øger tiltrækning og følsomhed betydeligt. Det, som imidlertid virkelig skiller kvinder fra andre, er tankenes kraft. Slikkesystemet, hjernens emotionelle centrum, er svært aktivt under kvindelig ophidselse, noget som betyder, at minder, fantasier og psykologisk forbindelse kan være endnu mere ophidsende end fysisk berøring alene. Dette forklarer, hvorfor kvinders ophidselse ofte bliver misforstået. Det handler ikke bare om, hvad som sker med kroppen deres, men også hvad som sker i tankerne deres. Når en kvinde oplever øget ophidselse, reagerer sindet og kroppen hendes på kraftige måder. Dopamin, nydelseskemikaliet, øger i hjernen hendes og skaber spænding og forventning. I mellemtiden bremser den præfrontale cortex, den delen af hjernen, som er ansvarlig for logik og beslutningstaking, ned, og det er derfor ophidselse kan føre til mere impulsiv adfærd. Selv amygdalaen, som kontrollerer frygt og angst, roer sig ned. Noget, som gør, at kvinder føler sig mere åbne for intime oplevelser. Fysisk øger blodstrømmen til kønsorganerne. Noget, som får skeden til at udvide sig og smøre sig naturligt. Klitoris bliver svært følsom, ligt mandlig ophidselse, og hjertefrekvensen accelererer, noget som signaliserer høje spændingsniveauer. Overraskende nok viser forskning, at en kvindes krop kan reagere på seksuelle stimuli, selv om hun ikke bevist tænker på sex, noget som beviser, at kvindelig lyst er en kompleks blanding af fysiologiske og psykologiske responser. Til trods for dette findes det fortsat mange myter og stereotypier rundt ophidselse af fejl. En af de største misopfatningerne er, at kvinder ikke er like seksuelle som mænd, men studier har fuldstændig afkræftet dette. Kvinder oplever stærke seksuelle lyster, men fordi ophidselsen deres er mere psykologisk, bliver den ofte misforstået. En anden myte er, at kvinder bare ønsker sex for at knytte emotionelle bånd. Men forskning viser, at mange kvinder søger intimitet udelukkende for nydelse, akkurat som mænd. En studie fra Journal of Sex Research fandt, at kvinder har seksuelle fantasier like ofte som mænd, men de udtrykker dem ofte forskelligt. Samfundet har længe betinget folk til at se på kvindelig seksualitet som mere passiv eller skjult. Men moderne psykologi beviser, at det er på tide at bryde disse uddaterede opfatninger. Kvindelig ophidselse er en fascinerende og kompleks oplevelse, som går ud over bare fysiske sensationer. Det er en fuld forbindelse mellem krop og sind påvirket af hormoner, følelser og psykologiske triggere. Forståelse. Dette hjælper ikke bare kvinder med at omfavne sin seksualitet, men forbedrer også forhold ved at fremme dybere emotionelle og fysiske forbindelser. Jo mere vi bryder disse stereotypierne, desto mere kan vi give kvinder mulighed til at omfavne sine ønsker fuldt ud uden skam. Hvad synes du? Har du nogen gang lagt mærke til, hvordan følelser påvirker kvindelig begær? Like igen en kommentar nedenfor, så diskuterer vi. Ikke glem at like, dele og abonnere for flere kraftfulde psykologiske fakta om menneskelig adfærd, sindet og